Godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag er det blevet onsdag, så det er Webshop Wednesday i dag. Webshop Wednesday i dag er jo der, hvor vi tager en webshop, trækker den ud af nettet og ser, hvad vi kan lære den. I dag skal vi kigge på en webshop, der hedder rawhome.dk. Det er Oliver Thiemsen, som har indsendt webshoppen her og gerne vil have den gennemgået en gang, for at se, hvad vi kan lære den, og om der er nogle forbedringer, vi kan foreslå. Lad os straks komme i gang. Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Hej, rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen her. Mit navn er Blæsbjerg. Er du ny her på kanalen, og kunne du godt tænke dig at få lidt flere business og marketing hacks til, hvordan du får din webshop til at vokse, så klik meget gerne på abonner hernede under. Åh ja, se. Er det første gang, du ser Webshop Wednesday, så en lille bitte smule omkring konceptet. Webshop Wednesday er jo dagen, hvor du som seer, hvis du har en webshop og gerne vil have den gennemgået her på programmet, kan få det gjort. Det eneste, du skal gøre, er bare at smide et link hernede under videoen til din webshop og lige fortælle, at du gerne vil have den gennemgået her på programmet. Så vil den måske komme med allerede næste onsdag eller onsdagen efter. Det, som vi kigger på i programmet her, det er, hvordan vi kan optimere en webshop. Det er super fedt at tage fat i de her cases. Og i dag, der skal vi faktisk tage fat i Rawhome, som er blevet indsendt, hvis man kan sige det sådan. Oliver, han skrev en kommentar på den sidste video i serien her, at han faktisk gerne vil have gennemgået den her Rawhome. Jeg synes, Rawhome er et super fedt site, og vi skal faktisk et lille smut til New York. Lad os lige tage afsted. Velkommen tilbage her til studiet. Det var et lille sneak peek ind i New York. Det vi selvfølgelig skal kigge på i dag, det er jo ikke New York, men det er Olivers hjemmeside her. Grunden til, at vi lige er lidt New York-inspireret og ligesom har forsat moodet, er, at han sælger New York-inspirerede møbler. Og jeg tænker egentlig bare, at vi skal kaste os over websitet med det samme. Kigger vi ind i websitet her, så er det den her lidt rå stil, den her, og det siger navnet også meget godt. Det her raw home, altså at få et råt hjem, og jeg synes faktisk, det ser rigtig fint ud. Det er jo produkter, som er fremstillet af vandrør og lidt rå træ indimellem. Og jeg synes egentlig, når man kommer ind på sitet her, at det faktisk ser ganske udmærket ud. Der er en lille slider op i toppen her, som jeg synes er udmærket. Den fortæller lige her, at man kan afhente i København, og man kan hente det på Bogø, og man kan også få hurtig levering, og der er også Trustpilot er nævnt heroppe, det synes jeg er ganske udmærket. Så er der lidt forskellige produkter hernedover, og her får vi så at vide, at der er fri fragt, hvis man køber for mere end 1000 kroner. Der er 30 dages fortrydelsesret, og man kan designe sit eget produkt. Og det fortæller jo egentlig meget godt, hvad det her det går ud på. Billedet er her i hvert fald. Det, jeg måske lige savner lidt her på forsiden, det er faktisk noget tekst, som lige kort forklarer lidt omkring inspirationskilderne til de her produkter. Det synes jeg godt lige, man kunne sætte ind ned i bunden her. To årsager. Det ene er, at det er måske den første side, jeg kommer til, når jeg kommer ind på websitet her forsiden. Det andet er også, at der er ikke rigtig noget at gribe fat i for Google her i forbindelse med søgemaskineoptimeringen. Så der synes jeg lige, at jeg vil kyle noget tekst ind. Når det er så sagt, så lad os prøve at kigge lidt på de billeder, der ligger. Der er jo faktisk en meget fint nedtændingsbord. Synes jeg til gengæld er en meget original idé, at man simpelthen her har lagt et... der kommer et nyt produkt om 3 uger og 3 dage. Der er simpelthen nedtælling til nye produkter. Det synes jeg er super fedt, specielt hvis man er, kan man sige, købende kunde i butikken, og man synes godt om varerne og produkterne, og synes stilen er fed, at man faktisk her om 3-4 ugers tid lige kan suge ind forbi og sige, okay, så kommer der faktisk nogle nye varer. Det synes jeg er super sejt. Men lad os prøve at kigge lidt på produkterne her. Lad os kigge lidt på den første her, tøjstativ. Ja, så det som jeg ser her, det er faktisk rigtig fedt. Vi har en fin overskrift heroppe, en super fedt lavet tekst, det er sikkert en H1. Så hernede der har vi jo så vores en tekst, som jeg synes er rigtig, rigtig fin. Der er lidt beskrivende tekst, ikke for meget. Det matcher meget godt med det, som der ligesom er komponeret her. Vi har en fin billeder. Vi kan vælge lidt forskellige farver her, det synes jeg er rigtig fint sat op med billeder, og vi kan vælge størrelsen på tid, og selvfølgelig komme den i kuren. Super fint. Det, som man kunne anfægte lidt her, det er, at jeg vil lave min H1, altså min hovedoverskrift 1 tekst, og så vil jeg lave en H2 hernede, en hovedoverskrift 2, og måske skrive tøjstativet Milano er et modent og rustikt og stilfuldt vandrørs tøjstativ i galvaniseret jern. Det er nok for meget at lave som en H2, men lave en H2 hernede under af to årsager. Det ene er, at man har en mulighed for at underbygge den tekst, man har lavet for den besøgende, der kommer på siden, lige at lave en punchline under det her. Det næste er også, at Google synes faktisk, det er meget fedt, hvis tøjstativ det er H1.
tøjstativ også findes i H2. Så på den måde her, der er Google jo ikke i tvivl om, at det er tøjstativ. Jeg tænker, at tøjstativ måske er lidt bredt. Jeg vil måske sige tøjstativ i jernrør, fordi så er vi ligesom lidt ud over det, at det ikke er et tøjstativ til tørresnoren for eksempel, som man risikerer at blive ranket på Google, ikke? Fordi der er nogen risiko i det, men det er ikke lige den vare, som folk måske søger. Længere nede på siden her, der har vi en meget, meget fin beskrivelse her. Jeg synes faktisk, det er super godt lavet. Der er en masse fine interne linkbuilding lavet her på site. Det synes jeg er rigtig godt, at man ligesom har en mulighed for ligesom at komme videre herfra, og det er også noget, som Google synes er helt vildt fedt. Hvis jeg kigger lidt på det her nedover, så er der sådan set ikke så meget at sige andet end hernede kunne man godt lige lave en H3. Den der tror jeg nok, jeg vil lave om til en H3, fordi så har vi ligesom igen en underhovedoverskrift. H1'eren, tøjstativ, H2'eren, underbygget her tøjstativ, H3'eren hernede, lige formateret den, lige lidt skarpere, så får vi lige både pointeret over for den besøgende, og over for Google, at det faktisk er super fedt, at det er lige præcis det her, vi leder efter. Det jeg også synes, der er godt ved teksten hernede, det er, ud over linksene, det er faktisk formateringen af den. Hvis der lige mangler den her H3, der er lige en detalje, men kigger vi på det, så er det sådan en wall of text. Der er bredde i teksten her, der er luft, og jeg får lyst til at sidde og læse det. Det er ikke for langt, og det fortæller præcis, hvad der er, det her produkt det kan. Så det synes jeg er super godt. Men hvis man lige fik de her H2 og H3 placeret på produktsiden her, så vil den være helt i vinkel. Lad os lige prøve at gå tilbage til shoppen her. Heroppe der har vi jo så i URL'en, det her er en WooCommerce-site, kan jeg afsløre med det samme. Det skal ikke være nogen hemmelighed, det kan man godt se, hvis man er lidt bevandret i de her ting. Der er en side her, der hedder shop, og det er okay at have shopsiden liggende. Jeg bryder mig ikke selv ret meget om den, for jeg synes, det er begrænset, hvor meget man kan gøre rent designmæssigt her. Men fred være med det, det er en fin landing page. Vi har alle produkterne liggende herinde, og det er jo til at have med at gøre. Det, jeg så synes, de gør rigtig fint her, det er, at man ligesom har sagt, jamen, er det garderobe, er det hylder, er det badeværelset, hvad er det, vi har med at gøre, hvad er det, vi ønsker at have med at gøre. Nu har vi bare ind i fritstående her. Fritstående her er jo en kategoriside, og det kan vi se op i toppen, og det er endda en underside af garderobe. Vi kan jo lige prøve for sjov at hoppe tilbage til garderobe engang. Ja, og her har vi jo så lidt opgaven. Opgaven med den side her, det er, at kategorisiden her er fuldkommen blottet for tekst. Og det synes jeg er rigtig ærgerligt. Så den her garderobe-side har ikke en chance for at blive fundet på Google. Det, der er opgaven med kategorisiderne i WooCommerce og generelt kategorisider i webshops, det er, at man nogle gange som webshop-indehaver laver et rigtig fint stykke arbejde på produkterne. Det, der faktisk er lavet på alle de produkter her, det er totalt thumbs up. Det, der ligesom mangler her, det er at gøre noget ved de her garderober. Garderober, hold nu op. Gøre noget ved de her kategorier. Og kategorierne her, der savner jeg tekst, jeg savner en fortælling om produktet, jeg savner alle de ting, som i virkeligheden kan gøre det langt federe. Jeg har lavet en udsendelse specifikt gående på WooCommerce, hvordan man kan lave sine kategorisider om til landing pages. Og det skal jeg nok lige lægge et link hernede under til det, for det er virkelig et sted, hvor man kan komme til virkelig at flytte noget. Cooltryk.dk har faktisk gjort det på deres website, efter at have været igennem programmet her, og sitet spiller bare max nu i forhold til før. Man får en fornemmelse, når man kommer ind på siden, at det her er en landing page. Det, der også ligger i det, det er, at hvis jeg går ud og søger på garderobe møbler, eller noget med garderobe stativer, eller hvad det nu kan være, det er nok garderobe stativer, som jeg skal jagte, hvis jeg var raw home. Jamen, så kunne jeg lave en tekst her, som går specifikt på det her. Ligesom man laver en fin tekst i selve møblerne hernede, hvor vi har det her meget, meget fine tekst. Vi har en meget fin tekst hernede. Vi har sågar et link tilbage til selve kategorien. Og det synes jeg jo er det helt rigtige at gøre. Der er fin struktur på sitet, men der mangler simpelthen de her landing pages, kategorisiderne skal laves om til landing pages. Det skal jeg i hvert fald lige have kigget ind i. Nå, nok om den del. Jeg tror, at den pointe er kommet. Lad os prøve at kigge lidt videre på sitet her. Vi har en mulighed for at designe din egen garderobe. Det synes jeg er super fedt, så vi kan lave en stregtegning og sende. Ikke et øje tørt. Det er sådan, det er. Om os, super fint. Her har vi jo også en fin tekst og en vision og en mission. Alle de ting, som man ligesom gerne vil have, når man kommer ind på siden her. Det synes jeg er smukt, det er en fin historie, som fortæller, hvad det her det handler om, og der er også noget med en hundeseng og sådan nogle ting, synes jeg er meget sjovt. Så der er faktisk forklaret, hvad man gerne vil med de her produkter på den her webshop, synes jeg er super fint. Som jeg måske savner lidt her, det er, hvis jeg begynder at rode dem her, hvis jeg klikker på Facebook-kategorien her, eller Facebook-linket hernede, og kommer over på Facebook, jamen så er det seneste opslag her, er jo sådan set fra den 9. maj, og det er måske lidt længe siden. Nu bliver det her optaget
den 7. oktober her, der er det jo gået hen og blevet Webshop Wednesday. Første Webshop Wednesday i oktober. Og 9. maj, det er simpelthen for lang tid siden. Hvis man skal have noget liggende på sociale medier, så er det ekstremt vigtigt, at man holder det opdateret. Sørg for at lave nogle flere fede billeder, som der ellers er hernede af. Og sørg for at få dem hugget ud på Facebook her. Det er jo ikke noget, der behøver sig til særlig lang tid, men det holder gruppen i live, og det der også i det, der hvis jeg kommer ind og skal købe det her produkt, jeg kommer fra webshop og lige tjekke ud, hvad der sker på Facebook, så er det sidste opslag for 9. maj, og så tænker jeg måske lidt, den her webshop i live, sker der noget på sitet? Ja, nu har de den her nedtælling, men er den ægte? Og man kan godt begynde at blive lidt i tvivl, så der vil jeg i hvert fald gøre noget ved det. Kigger jeg på Instagram, så lad os prøve at kigge der engang. Her har vi nogle fine billeder også, der ligger her. Det kan man jo selvfølgelig ikke lige se, hvornår de er blevet postet. I hvert fald ikke, når man går ind i den her vej her. Men det ser ud som om, der er lidt mere gang i den. Det sidste billede på Facebook var den her stigolf her. Så der sker et eller andet undervejs. Så man kan sige, specielt det her med den hundeseng her, der kan man lave nogle vildt nuttede billeder med sin hund, som ligger og putter og gør en masse. Der er nogle muligheder her for lige at gribe fat i at få lavet nogle flere billeder. Hvis jeg kigger til gengæld her på YouTube, og det er jeg jo personligt helt tosset med, jeg synes YouTube er en fantastisk kanal, den kan et eller andet, og her der er der virkelig, virkelig mulighed for at forbedre tingene. Ingen homepage ordentligt lavet, vi har ganske vist banner liggende op, en abonnent, og så kan man sige, gør man noget ved det her, gør man ikke noget ved det her. Jeg synes det er ærgerligt, at man ikke gør mere ud af sitet her, man kunne lave en masse fede videoer. Jeg skal nok lige droppe et link hernede under, hvordan man kan lave nogle produktvideoer til de her ting her, for jeg tror faktisk, at hvis man laver nogle fede produktvideoer, måske får lov til at komme ud i nogle af de hjem, hvor det her er blevet sat op, og få lov til at tage nogle videoer, nogle billeder og nogle interviews med folk, som har købt de her produkter, jamen det kan være med til at fortælle historien om det her, og jeg synes faktisk, at det fortjener den, for jeg synes egentlig, hvis man kigger på varerne som sådan på webshoppen som sådan her, så er den jo vildt sprød, vildt lækre billeder, der mangler bare lige det her ekstra lille hook op af. En anden ting, som jeg mangler her på sitet, det mangler jeg tit og ofte, det er e-mail marketing. Man kan godt nok tilmelde sig hernede Black Friday, og så her smide sin e-mail ind og tilmelde sig. Men det ligner en form, der er blevet sat op, og kigger jeg koden bag ved sitet, ser det ikke udvart ud, som om der er noget e-mail marketing system bagved her. Det synes jeg er rigtig ærgerligt. Der vil jeg jo kigge ind i e-mail marketing løsninger for sitet her. Det der jo ligger i det, det er, at man har udviklet nogle produkter her, som kan være med til at ændre en helt stil i et hjem. Så det handler om her, det er, når folk får købt en vare, og får fulgt op på dem og fortælle, hvad man ellers har liggende af varer, som man kan sælge til de her kunder. E-mail marketing er en forsvindende lille post på et budget i forhold til den value, man kan få ud af det. Hvis man implementerer for eksempel Klaviyo på sitet her, jamen så vil man out of the box kunne lave en pop-up til at gribe folk fast på sitet. Man kan måske lige gøre opmærksom på den her fri fragt over 999 kroner i den velkomstmail. Man kan ikke bruge en rabatkode på siden. Det har man valgt at slå fra. Fair vær med det. Det kan være, at man ikke vil få jer sin vare væk. Det synes jeg er en god strategi, hvis man ikke har lyst til at give rabatter. Alligevel så er der Black Friday, så tænker rabatkoden, den nok kommer på, når vi når hen til Black Friday alligevel. Så der vil jeg nok sørge for at lave et godt velkomstflow, og så vil jeg sørge for at sende mine produktnyheder, fordi der er en kontinuerlig udvikling af produkter. Det fortæller forsiden jo super fint her, at der er et nyt produkt på vej her om 3 dage, eller 3 uger, 3 dage, 16 timer og 22 minutter, og det kan man lige så godt få fragtet ud, han har sagt, få smidt ud til de kunder, som kommer på ens website, som tidligere har købt, og de besøgende, der er der, som er inde og surfer rundt, fordi det her med at købe de her møbler, er måske også en lidt længere rejse, end bare lige købe et møbel, man måske også lige tjekke tingene ud. Det var egentlig sitet her, jeg tænker lige, vi smutter et smut mere omkring New York, og så runder vi lige af. Åh ja, det er altid godt med en smut til New York her. Jeg har ikke så meget mere at tilføje til Oliver Timpsons koncept her og hans side her. Jeg synes, den er sprød, den er lækker lavet, der er nogle fine billeder på sitet. Men prøv lige at gå omkring de her kategorisider og få dem lavet om til landing pages, så vil du komme væsentligt længere med dit site. Gør mere ud af de sociale medier. Facebook, hvis man har en Facebook-profil på sin webshop, så sørg for i hvert fald at poste en gang om ugen. Ikke så meget nødvendigvis for at få en masse reaktion fra Facebook, men når man har link liggende fra sin webshop over på sin Facebook-side, så kan det ikke nytte noget, at siden den ligger hen og er død, og der ikke er sket noget.
ekstremt vigtigt at holde den i live og hele tiden komme med nogle nyheder omkring, hvad der man går og gør på sin Facebook-profil, simpelthen for at holde kunderne lidt til den, hvis de skulle gå den vej. YouTube-kanalen, jeg tror, der er et uudtømmeligt potentiale i YouTube, også for indretningsvideoer og en hel masse sjove ting og sager. Tjek de par links, der ligger hernedenunder, så kan det være, der er lidt inspiration der. Hvis du nu sidder og tænker, jeg kunne egentlig godt tænke mig at få mit site gennemgået her, få et par gode tips og tricks til, hvordan jeg kan øge omsætningen i min webshop, så gør gerne lige det, at du lige dropper en link hernedenunder til dit website. Det kunne også være, at der er andre, der faktisk har lyst til at klikke på linket og lige komme ind forbi og tjekke ud en gang, om der er nogle produkter, de kan lide på din webshop. Det er jo gratis reklame. Det koster ingenting. Det koster heller ikke noget at få din shop i programmet her. Tilbage er der egentlig bare at sige, at jeg ønsker dig en helt fantastisk dag. Hvis du ikke er abonnent endnu, så er du selvfølgelig meget, meget velkommen til at blive abonnent her på kanalen. Det er bare lige tryk på abonner hernede og tryk lige på klokken en gang. Så vil du også få besked fra YouTube næste gang, der er en video her fra The Morning Show. Jeg ønsker dig en helt fantastisk dag, og jeg glæder mig rigtig meget til, at vi ses igen. Ha' det godt så længe. Hej!